Strømmen blinker. Pause. Save sidste gang. Klokken 2 om natten. Jeg kan lige nå at komme ind. Men jeg vil lukke min computer ned nu. Og klokken 2 om natten. Så fortsætter bare morgen. Jeg skal lige putte de der videoer op, de er også færdige. Så vi kan live farm i morgen.